Byen Middelfart, lige her ved Lillebælt, har et marsvin i deres byvåben, og det er der en helt særlig historie bag. Det handler om lys, om et meget særligt erhverv, og om århundredets fangst og drab på en meget lille dansk hval, marsvinet. Det er helt enestående i Danmark, at man her kan jage marsvin i og ved Middelfart. Og det skyldes ikke, at man var særlig dygtig til at udtænke en sådan jagtplan, men det skyldes de særlige farvandsforhold. Før elektriciteten fik man lys fra olie- eller tranlamper som denne her. Og her i Middelfart kunne man som det eneste sted i Danmark hente sin tran lige ude i Lillebælt. Marsvinets flæsk kunne nemlig koges til tran til lamperne. At de havde nogle grenris med, som de havde taget op i skoven, sådan et slags fastelavnsris, som de kunne piske med i vandet. Og den lyd var ukendt og dramatisk for marsvinene, så den reagerede de på og blev forvirret, og så bøjede de af. Og på den måde fik man dem længere og længere ind i fjorden og ind på det lave vand. Marsvinet er knap 2 meter lang og vejer 60 kilo. 20 af de 60 kilo er fedt. For marsvinet er det varme, men for mennesket kunne det blive til lys. Igennem 700 år drev man de små hvaler ind gennem mundingen her ved Fanøsund, og videre ind i det lave vand ved Svinø, hvor de var lette at fange og slå ihjel. Et særligt lav af marsvinejægere stod for fangsten, som kun foregik om vinteren. Resten af året arbejdede marsvinejægerne som almindelige fiskere, færgefolk og sømænd. Nogle familier, og ofte gik det i arv fra far til søn, at man gjorde det der. Så det har været nogle familier, og også generationsfamilier, der i høj grad sad på det. Marsvinejægerne udgjorde deres eget lille samfund i byen. Deres familier havde deres egne bænke bagerst i kirken. Huset her var deres værtshus, og de boede alle sammen lige her i de små gader. Den sidste trangadelampe i Middelfart blev slukket i 1887. En helt særlig epoke var slut, og i dag er marsvinejægerne bare historie. Men marsvinene er her stadig. Dyret blev fredet i 1967, og i dag kan turister tage på marsvinejagt med dette skib. Men kun for at se, ikke røre. Og så lød der sådan... Jeg tænkte, hvad er det for noget? Så lige neden for skibet der svømmede marsvin. Vi kunne ikke se dem, det var for mørkt, men der svømmede de forbi, og det var deres vejrtrækning. Det virkede enormt stærkt at sidde derude sådan en sommernat og høre de her dyr.